Hvad så, Oscar? Er det dig, der kører bilen? Ja. Ja, okay. Så skal vi dreje lidt nu. Ja. Ej, ikke så meget. Ja. Så skal du dreje en lille smule. Drej den vej. Drej for helvede. Ellers kører vi jo galt. Ja, ikke? Er du god til at køre bil? Okay. Hvor skal vi så? Højre eller venstre? Hvilken vej skal vi køre? Den vej. Skal vi køre den vej? Er det dyr, den vej? Ja, der er dyr det, ikke? Nej. Altså, når man kører bil, skal man altså holde på rattet. Ja, der er en sten.